det nu. Jeg skal snart køre. Men først skal jeg lige over hente en pakke, jeg har fået fra Fitness Nord, som jeg glæder mig rigtig meget til at se. Og den kommer jeg til at pakke ud for jer også, så I kan se med mig, hvad det er, jeg har fået. Forresten, den hund, eller den valp, I så i sidste video, hvor jeg var i kø og kiggede på en hund, det var til min mor. Så hun skal også have en valp, så vi skal begge to have en valp, men fra hver sit kuld, så vi en dag kan få babyer. Ja, og vi bliver faren. Jeg tænker egentlig, at vi også når i Rosengård sådan noget i dag, mig og min mor. Fordi at da jeg var derhen med min søster og moster, som jeg også har set i en video, så fik de købt sådan en triptrapnisse, sådan en med 1. december, 2. december og sådan noget. Og sådan en vil jeg også gerne have. Men jeg har den her. Det er sådan en advent en. Men jeg vil gerne have den, hvor det også er den med 1. december, 2. december, 3. december og så hele vejen op. Det hedder nok ikke en adventskalender, det hedder nok en... Hvorfor kan jeg ikke huske, hvad det hedder? Nå, men i hvert fald sådan en. Så, ja. Jeg ved godt, man ikke må filme, mens man kører, ikke? Men jeg bliver lige nødt til at vise jer der. Prøv lige at se, hvem der fandme jeg har taget madpakke med. Fordi min fedtprocent skal ned, så har jeg taget gulerødder og mandler med. En banan og en agurk. Så en proteinbar, ja. Det her, det er seriøst min yndlingsproteinbar. Fra Bodylab af i hvert fald. Så ja, yes. Nu skal vi bare ud og rulle. Det er mit fitness, faktisk. Open gym. Når jeg bliver stor, så vil jeg have sådan et hus, som min mor og papfar har. Prøv lige at se det. This is just the kitchen. Isn't it amazing? Hvad laver du, mor? Prøv at dække en bums. Ej, du er flot, når du er. Mor, hvor gammel er du? 45. Men det skal man ikke tro. Du ligner en på 20, jo. Bare det mig så vel. Som I nok ved, så døde Bella for på torsdag, det 4 uger siden. Og min mor og farfar har været så søde og for hende. Mor, hvad hedder det, når hun bliver brændt? Kremeret. De har været så søde for hende kremeret. Og prøv lige at se her. Prøv lige at se Bella. Hun står lige der. Ja. Så er vi hende tit og siger hej. Så sidder hun og kigger på os her. Savner du hende? Ja. Nu holder vi ved en resteplads. Og prøv at se, hvad jeg ser her. Ja, tak. Jeg tror, Danmark har landskamp i dag. Mor, er det landskamp? Ja, det er der. Der er Red Bull til en tid. Hvorfor er der så meget trafik, mor? Landskamp. Hvem skal Danmark spille mod? Irland. Ja, der er landskamp i dag, åbenbart. Og så er der sådan kæmpe busser hernede. Og folk står bare i rød og hvid. Ja, vi er der om et kvarter. Mor, du skal filme, når det er. Så. Ej, jeg tror også, det skal være ham her med det hvide på sig. Ja. Han er så sød. Ja, det er du. Ej, det er frække. Skal vi lige have filmet jer? Ej, de er bare søde alle sammen. Så det er så svært. Ja, det er. Og de ligner hinanden. Det gør de. Ja. Prøv lige at se, hvordan han er. Ja, han møver virkelig. Ja. Jeg kan godt lide, at han er, der er så meget energi i ham. Ja. Han skal hedde Sigurd. Sigurd? Ja. Yes. Og det vil vi jo også begynde allerede at kende navn nu, fordi faktisk alle vores andre valpe, vi har haft, de er registreret, når man kender deres navn, fordi at så det er så tidligt. Ja. Så jeg synes, at Sigurd det er så sødt, og så til en fransk. Ja. Sigurd. Ej, de er så søde. Det er nogen, der vil have været her. Yeah. Ja. Så nu har jeg lige fået hende her. Du er gammel. Kom. Hun er så sød. Nå, nej. Jeg har set på hende, så... Au. Ja. Han er så sød. Jamen, det er helt vildt. Og han elsker at ligge på ryggen. Ja. Det gør han. Hvor er vi henne nu, mor? Rosengård Center. Hvorhen i hvilken by? Odense. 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 Jeg vil gerne flytte til Odense.
Vi har været hen og kigge på Sigurd, og jeg har valgt at købe ham. Jeg ved ikke, om man kan se mig. Men jeg har valgt at købe Sigurd, så jeg er blevet en hundemor. Så nu skal vi ind og shoppe lidt. Ikke om, mami? Du blev mormor. How are you with that? Er det okay? Både selv mor og mormor. Ja, mor bliver mor. Nu. Ja. Det er Rosa. Ja. Hvor er vi henne, mor? Sunset. Det er blevet et ritual, at når jeg sådan er i Odense, så skal jeg på Sunset. Det er lørdag. Jeg har tit meal. Så nu er og det er så surrealistisk at være hundeejer. Det er så vildt. Og hvis I har set mine andre vlogs, så ved I også, hvad jeg skal have at spise. Det er helt sikkert, I ved det. For jeg får det altid. Look at all this cute barnæs. En ordentlig fugleklat. På min rode. Det må vi tykke held og lykke. Hvor du laver den der stemme. Det er fordi jeg har fået en fugleklat på min rode. Og så siger mor, det er kun fordi du har fået Sigurd, så det betyder held og lykke. Alright. Nu skal vi i Pet World og Maxi Zoo, fordi vi skal købe hundeting. Og se. Overvej, hvis man køber sådan en her. Nej, det skal han ikke have. Den her er også fed, mor. Med diamanter på. Mor, jeg så altså også den her, fordi du ved, jeg har jo en en jakke med sådan noget. Okay, så nu er jeg ude med min moster. Jeg skal til fødselsdag med min moster. Hun har fødselsdag. Og det er desværre ikke med familien i dag, da hun holder for familien i morgen. Og der kan jeg ikke komme, fordi jeg skal arbejde. Da jeg skal arbejde, så det er bare mega typisk. Så jeg bliver nødt til at holde med hendes venner i dag. Jeg skal lige ringe til min far og sige, at han skal være morfar. Min far kan ikke lide hunden, så det er sådan lidt... Jeg laver en prank, jeg siger, at jeg er gravid. Eller, han skal være morfar. Det er Maria. Hej, mor. Hej. Hvad laver du? Jeg er sammen med en, vi arbejder med i båd. Nå, du skal være morfar. Morfar? Ja, det skal du være. Jeg har købt en hund. Har du? Ja. Nå. En sød lille en. Hvad? Hvad for en hund har du købt? Den ligesom Bella, bare i lys. Jeg kan sende dig billeder. Tak. Tak, far. Den er så sød. Ja. Du kommer en dag med, så. Ja, det skal jeg nok. Den er virkelig lille. Ja, det er dejligt. Ja. Det er godt, nok. Nå, okay. Vi ses, far. Jeg vil bare lige fortælle det. Ja, det er godt, skat. Hej, hej. Hils. Hej. Ja. Hej. Hej. Ej, det tog han pænt. Det troede jeg overhovedet ikke, han ville. Og jeg hørte I, da han sagde, morfar. Så jeg blev nødt til hurtigt at redde den, fordi min far, han er fra Tunesien. Og han ville ikke have, jeg får børn, før jeg blev gift. Ingen sex før ægteskab. Ja. Min moster har lavet fødselsdag i dag, så vi skal have sådan noget rigtig klamodansk mad. Med flæskesvær og and. Er det ikke flæskesvær og and, vi skal have? Flæskesteg. Nå, flæskesteg. Potato, potato. Nej, flæskesvær. Tillykke med fødselsdagen. Tak, det er først på mandag. Ja. Den 13. Klokken er sin spisetid, og min mosters gæster kommer lige om lidt. Jeg havde glemt mit kamera i bilen, fordi jeg lige var nede hen med Lika fra toget af. Hvem går i sutskole? Mig. Ja. Har du trykket på 10? Hvad? Jeg tror på nummer 10. Der er faktisk nogen inde på min YouTube, der spørger, hvor gammel du er. Jeg er 14. Om det er den ægte næsepiercing, du har. Det er det. Er det den ægte? Ja. Hvorfor har du solbriller på? Fordi hvis det springer op. Hej lille Pepsi. Hej. Du
Jeg vil også have en baby, Louis. Ja. Vi bider over den her. Ja. Jeg er så mæt. Og så kommer der dessert. Det kan jeg ikke lide. Så det er meget heldigt. Vi skal have, hvad er det? Pærtal? Det kan jeg ikke lide. Yes. Det kan jeg ikke lide. Næste er Fitness World, skulle jeg lige til at sige, i Urban Fitness. Og jeg skal træne triceps, jeg skal træne bryst, og jeg skal træne skulder i dag, og det glæder mig til. Min skulder begynder at spille fucking godt med, prøv at se. Ja, tak. Og selvfølgelig hver gang jeg træner, så drikker jeg mit BCAA. Og jeg har smagt den her fra Extend. Og jeg siger jer, guys, den er fucking god med strawberry og kiwi. Den er virkelig god. Så tager du sådan et scoop i og hælder vand i. Det smager så godt. Og ja, jeg er lidt forpustet. Og lige nu, der kan du få rabat inde på Fitness Nord ved at købe alt muligt. For eksempel, forleden dag, der brugte jeg de her booty bands til min balletræning. Og det er bare så kanonje godt, altså sindssygt godt. Jeg vil helt klart anbefale at købe dem, hvis I gerne vil opbygge en stor og flot rund numse. Og hvis du træner, så vil jeg helt klart anbefale dig at købe noget godt BCAA. Og ja, du kan købe dem fra Bodylab. De er også helt vildt gode, og de smager sindssygt godt, men det slår altså ikke Extend. Den er sindssygt god, og så er den ikke så synkronisk, eller hvad man siger. Hedder det ikke det? Synkronisk. Den smager ikke så falsk-agtigt. Nå, nu vil jeg gå ind og træne. Det har været en god træning her til aften. Jeg ved ikke, hvordan jeg skal sige det her. Jeg er langt fra tilfreds med min krop. Jeg kan ikke forstå, hvorfor jeg ikke rykker mig. Jeg spiser sundt. Jeg træner hver dag. Jeg spiser ikke over de kalorier, jeg skal spise ca. 1700 kalorier. Jeg forstår ikke, hvorfor jeg ikke taber mig. Jeg tror måske bare, fordi jeg er mega utålmodig, og det kan jeg bare ikke klare. Altså, så bare, når jeg ser andre på Instagram, at de så bare når alt muligt. Altså, nu har jeg været i gang sådan fast i 9 måneder, og ja, jeg kan godt se lidt fremgang, men overhovedet ikke så meget i forhold til, hvad alle andre opnår. Men det er også vigtigt, at man ikke sammenligner sig selv med andre. Fordi så er det, man kommer i de her perioder, så tænker man, fuck this shit, og så bliver du umotiveret. Jeg vil gerne være motiveret. Jeg er mega oppustet efter min cheat meal. Jeg vil gerne vise jer det. Se her. Se, hvor oppustet jeg er. Og jeg ved godt, måske nogen af jer tænker, ej, du er ikke oppustet. Men det er jeg altså. I forhold til, hvad jeg plejer, så er jeg virkelig oppustet. Og det gør egentlig deprimerende at se, at der ryger en del ud her og der, og man er blevet bredere og tykkere. Og lad være. Don't judge. Man bliver altid lidt tykkere, når man cheater. Det skal man huske på. Og det skal jeg også huske at sige til mig selv. Hvorfor er det, man ikke bare kan tænke, ej, jeg er perfekt, ej, jeg er god nok, som jeg er. Se, sådan en ryg havde jeg måske ikke for 9 måneder siden. Husk nu, og se det positivt på alle ting. Og med det sagt, så vil jeg bare gerne sige, at jeg også håber, at I ved, at selvom I nogle gange ryger ned, så rejse jeg op igen, fordi det kan I godt. Og jeg tror på jer, og I må meget gerne skrive til mig, hvis der er, at I tænker, I er nede i kuldekælderen lige nu. Fordi jeg vil gerne hjælpe med at motivere jer, og jeg vil gerne hjælpe jer frem. Og hvis I har brug for en kostplan, så kan jeg godt hjælpe med det. Altså, jeg er overhovedet ikke uddannet kostvejleder eller noget, eller personlig træner, men jeg vil gerne hjælpe jer på vej, fordi jeg har også hjulpet andre på vej, og jeg ved, at nogle af dem, jeg har hjulpet på vej, har tabt over 10 kilo, så altså, jeg vil meget gerne hjælpe jer. Men nogle gange så er det svært at hjælpe nogen, når man selv føler, man sidder fast. Men det gør jeg ikke. Og jeg tager på, og det er muskler. Det skal man huske. Ikke alt er fedt, og ikke alt er muskler, det ved jeg også godt. Men man bliver bare nogle gange nødt til at huske på at se positivt på tingene. Jeg tror, jeg er smut hjem i seng nu. Jeg skal på arbejde i morgen klokken 10, og jeg sidder i Kolding. Jeg skal til Vejle nu. Så ja. Med det sagt, så vil jeg bare sige,
Tusind tak, fordi I så med i den her vlog. Jeg håber, I vil give et like, hvis I kunne lide den, og hvis I kan lide sådan nogle her vlogs. Jeg er blevet hundemor nu. Det er totalt underligt at sige. Men jeg er mor nu, og jeg skal til at tage ansvar for et andet væsen end mig selv. Og jeg kan ikke bare tage fitness og tage i skole og tage hjem til venner efter alt muligt. Jeg skal hjem og lufte Sigurd. Sådan er det bare. Det er så sygt. Det er så surrealistisk. Det er så vildt, faktisk. Jeg håber, jeg finder en kæreste en dag, der kan hjælpe mig. Nå. Tak fordi I så med. Skal like og subscribe. Jeg elsker jer. Hej hej.